OfficeBoard er et banebrydende ergonomisk balancebræt til dig og din arbejdsplads. Den hjælper dig med at undgå og mindske risikoen for at få en lang række af de skader, som er associeret ved dit stillesiddende arbejde. Da OfficeBoard sørger for bevægelse, er det lettere og mere komfortabelt at stå op i længere tid, end du plejer. Så får du en mere fysisk aktiv hverdag på kontoret. På den måde reducerer du nogle af de problemer, som opstår, når du har stillesiddende arbejde. Når du står mere for arbejdet, mindsker du risikoen for træthed, skulder-nakkesmerter, rygsmerter, højt blodtryk, hjerteproblemer, diabetes samt overvægt. På grund af OfficeBoards lette konstante bevægelser undgår du træthed og hævelser i fødder og ben. Cirkulationen øges i hele kroppen, også til hjernen, hvilket betyder mere fokus og højere koncentrationsevne på arbejdet. Du styrker og træner muskler i ryg og ben, bevarer en god positur til gavn for nakke og skuldre, du forbedrer din balance, og så forbrænder du flere kalorier af, end som stillesiddende. Det er alt sammen noget, der vil gavne din sundhed på længere sigt. Brug OfficeBoard så ofte du vil, jo mere jo bedre.